Hej første W, og velkommen til regler her i fysiklokalet. Vi skal snakke om regler i fysiklokalet, og det første spørgsmål det er, hvordan forholder man sig i fysiklokalet? Seriøst? Mand, hvem er det, der ikke har råd op efter sig selv? Helt ærligt, kom nu lige ind i kampen, mand. Jeg håber, du ser på første spørgsmål, fordi her kommer spørgsmål 2. Hvad gør du, når en af dine klassekammerater får en syre i øjet? Fuck det godt, nå! Fuck det godt! Hvad laver du her, mand? Kom nu hjem, det går fucking godt! Fuck det godt! Fuck mit øje! Ulrik, gør et eller andet! Ja, jeg har ambulancen i røret, jo! Hvad fanden? Altså, de har simpelthen på med, hvad fanden sker der? Kom nu, mand! Og nu videre til spørgsmål 3. Hvad skal du have styr på, inden at du starter et nyt forsøg? Så vi går bare i gang nu, eller hvad? Okay. Og nu skal vi så til spørgsmål 4. Hvad gør du, efter du er færdig med dit forsøg? Men jeg er alligevel fri nu, så jeg går. Hej. Okay, vi var nok fri, men det skal ud så. Så det var ligesom sidste spørgsmål nu, så tak fordi I gad være med, og vi håber, at I fangede alle 7 fejl.